Hej alle sammen. Men hvis jeg ved, hvorfor jeg har den i, så er det fordi mit hår er fucking irriterende. Sådan der. Det er min pisse irriterende, så hver gang jeg tager den ud, så sidder jeg sådan. Nå. Men ja, i dag skal vi snakke om ting, jeg hader. 1. Fugle. 2. Fortællinger. Ikke videre. 3. Fræk. 4. Fugle. Man har ventetid, ja. 5. Reklamer. 6. Den her. 6. Det er... Jeg kan ikke huske det. Jeg kender godt det mus. Ja, musen. Det er sådan... Piu, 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 piu. Præcis. Og så... Ja, det var 5. Det var vist alt, hvad jeg havde for jer i dag. Så, see you later.